Hej, Eva Isabella Beierholm. Jeg har sat mig for, at her på nyhedsbrevet Kaffepausen, der skal de næste minimum 10 gange hver eneste uge være en lille kort video, der beskriver et eller andet aktuelt. Og jeg tænker, at noget af det, der er rigtig aktuelt at få gjort klart først, det er, hvad mener jeg egentlig, når jeg siger hverdagsoverskud? Og der er ingen tvivl om, at hverdagsoverskud for mig ikke handler om, at vi hver dag jubler ud af sengen og tænker, at det her det er den bedste dag i mit liv. Hverdagsoverskud handler for mig om, at vi i hverdagen ved, at der både er en plat og en kroneside. Vi ved også, at der er dage, hvor vi måske har mere travlt end andre. Men hverdagsoverskud handler om at kunne se, at der er tid nok. At kunne vide, det jeg gør, det er det bedste jeg kan. Og være i, at alt er okay og alt lykkes. Det vil sige, at hverdagsoverskud handler om, at det menneske, du er lige nu, det er simpelthen okay. Og det betyder, at hvis du har dine tanker med, dine idéer med, din holdning til dig selv med dig, så er alt meget lettere, alt meget mere muligt. Det handler ikke, eller hverdagsoverskud handler ikke om at kunne præstere meget, meget mere. Det handler heller ikke om dårlig samvittighed. Det handler bestemt ikke om at føle skyld, hvis du vil at føle skyld, opleve frygt eller være i, at nogen kan noget mere end dig. Det handler i den grad om at tro på, lige nu og her er alting, som det skal være. Og det gælder både på job og derhjemme. Der sker nemlig det, at når vi tror på os selv, når vi har tillid til os selv, og når vi tror på, at vi får den hjælp, vi har brug for, så ser vi mange flere muligheder, og på den måde virker tingene meget bedre. En anden vigtig ting i hverdagsoverskud, det er helt klart også, at for at få tingene til at hænge sammen, så skal vi fylde os selv først. Når vi har fyldt os selv op først og ved, at nu er jeg dækket ind, og mine behov er dækket, så kan vi fylde på andre. Og det der med, at det er egoistisk, det holder ingen steder. Tværtimod, når vi har fyldt os selv først, så vil vi hurtigt opdage, at alle andre får meget lettere ved at blive fyldt op, få fra os, fordi vi har så meget mere at give af. Med de ord, så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig dag. Nyd pausen. Hvis du nu tænker, jeg kunne da godt tænke mig at høre, hvad mener hun om et eller andet emne, eller hvad mener hun med tillid, så skriv det til mig, så er det noget af det, jeg tager op på de næste korte videoer. Hej igen.